Fuck, man. Jeg kan ikke lide det her. Hvorfor fanden er der ikke noget sigtekorn sådan? Sigtekorn, det er for tabere. Jeg gider at sigte. Okay. Stop helt af. Edvin, jeg forstår ikke det at spille. Hvorfor ikke? Hvordan gør man sådan, jeg kan se, hvor du er henne? Det ved jeg ikke. Jeg spørger ikke en pæn om, hvor han er, så kan det være, han svarer dig. Fordi jeg dør lige om lidt. Lol. Man kan overhovedet ikke se ham. Edvin, prøv lige at komme ned til vandet. Jeg vil nemlig gerne lige se, om man kan se dem overhovedet. Okay, så kan jeg let se dig. Hvis du står nede i vandet. Nej, hvis jeg bruger mit syn. Nå, lol. Men mindre du gør det der. Jeg vil godt være med. Brug du til kines? Ja. Hvor du blev ung. Okay, det er ikke sjovt, men når jeg kan se dig, hva'? Lille satan. Kan du ikke komme ind, eller hvordan? Den bliver ved med at gå ind til det der materials slash models slash weapon. SV underscore models. Nej! Fuck, han ligner... Seriøst, det er der minder om Hidden. Det er også hidden, bare sådan lidt... Yeah. lille satan. Hey, den lille numsehul. Jeg nåede lige på det. Jeg døde! Fuck. Det er noget, der jeg har ikke, han har tænkt. Ej. Nå. Hvor meget liv havde du den? 29. Okay. Jamen, det var Edvin, der ramte mig. Det er den igen. Jeg skød ham ellers lige i hovedet. Døde du? Ja, jeg gjorde. Hvor meget skade fik du den? 54. Jeg kan se, hvor du er hele tiden, Edvin. Hvordan? Jeg har puttet sådan noget på dig, så du lyser grøn igennem væggen. Hvordan? Nej, men det er noget, det er blevet fikset nu. Vi gjorde den bare ikke i starten, nu gør den det. Det gør den nok med mig. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg har gjort det. Kan du egentlig godt se mig? Han er over i hjørnet. Han er over i hjørnet. Jeg går nemlig rundt om Edvin hele tiden. Lol, jeg dør stille og roligt. Ja, hvis du ikke går til Engel, så dør du. Men bare ved stolen. Jeg panikker. Nej, du fik dig! Din lille teabag. Nakkede han dig. Hvor meget liv havde du? Yes, jeg ved det ikke. Jeg så det ikke lige. Så var det mig. Yes. Du bruger ikke scanner lige nu, gør du? Jo, jeg har brugt den lidt. Wow, jeg fik et chok. Han brugte telekinese, den lille bøsse. Jeg kan se ham. Du behøver ikke engang bruge det der, Thomas. Det er du godt klar over, ikke? Gør man ikke? Nej, jeg fandt lige ud af, at du ikke behøvede det. Jeg fandt ham i hvert fald uden. Se der, Nice. se der, Thomas. Jeg vandt, og så er den igen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er den der længst tid survivor.